beslutningen blev truffet på et dramatisk gruppemøde i går, og vi har fået gang med en årsagstid. I gruppemødet er altså ikke det som det sidste for Morten Østergaard som politisk leder. Jeg har taget konsekvensen af, at jeg har håndteret den her sag forkert og trukket mig som politisk leder. Sagen er altså bundet i en 10 år gammel episode, hvor Morten Østergaard med en hånd på låret krænkede det radikale medlem Lotte Rod, fik i september hende til at gå til gruppeledelsen, ifølge den daværende næstformand Sofie Carsten Nielsen med et ønske om anonymitet. Jeg vidste godt, at det var Morten, der havde taget hende på låret for 10 år siden, fordi Lotte kom til mig i fortrolighed. Men den fortrolighed valgte en tydelig berørt, når det rådet er brudt i går, fordi Morten Østergaard følger Sofie Carsten Nielsen, så er usandt på gruppens spørgsmål. Jamen, han har håndteret det dårligt i det gruppe, vi havde i går, fordi når man bliver spurgt direkte, så må man svare direkte. Han sagde ikke på spørgsmålet om habilitet, at det var. Og netop episoden, hvor Morten Østergaard gav indtryk af, at han var habil til at behandle sagen, fik Lotte Rod, der i dag ikke har bestilt op til interview, til at konfrontere ham med, at krænkeren jo var ham. Kort efter var dele af Folketingsgruppens tillid forsvundet. Det var min opfattelse, var, at jeg heller ikke havde lyst til, at det skulle frem indtil, hvor det så kom frem. Det kom også bag ved lejlige pludselig, og hun sagde til Morten, at han løg. Det gjorde jeg. Nu er Sofie Carsten Nielsen ny politisk leder i det radikale. Fire medlemmer, heriblandt Marianne Jelved, Jens Rode og Lotte Rod, stillede ellers på Martin Lidegaard, der i dag ryster på hovedet over forløbet. Det tror jeg gerne kan se, at der er kommer op, som ikke skulle have været lavet. Og det har Morten Østergaard helt selv bekendt, og jeg har ikke brugt til at have været mere rundt i den sag. Ja, Sofie Carsten Nielsen, Morten Østergaard har altså givet sig selv en påtale. Han har gennemført samtaler med sig selv og er blevet enige om, at han selv godt kunne bestride en ministerpost oven på sagen. Og jeres partifælle Martin Lidegaard, han kalder det så for et cover-up, der ikke skulle have været lavet, som jeg også har indslaget. Hvor involveret har du været i den håndtering og i dine beslutninger? Jamen, som det også fremgår af det, jeg selv her, så kom Lotte til mig, da hun gik ud i pressen og sagde, at hun ønskede at skubbe på den her debat. Det synes jeg er modigt og rigtigt. Så det var den fortrolighed, jeg modererer, vil selvfølgelig så ikke at gå ud og bryde den. Men Morten tager konsekvensen i går for din håndtering, og det er ikke at lægge åbent frem over for gruppen, når man bliver adspurgt, var dårligt. Og det var det, jeg gjorde, han trak sig i går. Jeg havde en aftale med Rud om at holde navnet hemmeligt, og den aftale har du så også været en del af. Så hvad er forskellen egentlig på din og Østergaards rolle, hvis det udelukkende handler om håndtering? Jeg har ikke været med i alle dele af den her. Jeg har haft en aftale med Lotte om fortrolighed. Jeg er også kommet til Lotte løbende, og også da hun kom til mig første gang. Tilbudt hende, at hvis hun vil ud med det her, så står jeg bag hende, og så skal hun bare sige til. Det har jeg jo ikke tilbudt gentagende gerne. Og det ønskede Lotte ikke på det tidspunkt, og det har hun jo også tydeligt givet udtryk for, at det var ikke det, der var hensigten var at flytte en debat. Om krænkelser, at flytte kulturen i vores parti, men også alle andre steder. Og det er alt det, der skal til, at der er flere kvinder, der står frem på den her måde, som Lotte gjorde. Det har jeg kun respekt for. Men Sofie Carsten Nielsen, jeg skal bare lige forstå, hvad er det, du har gjort anderledes, eller Morten Østergaard har gjort anderledes end dig i den her sag? Det er Morten og Lotte, der har haft håndteringen mellem dem i forhold til, hvad hun synes, at han skulle gøre. Han har givet en undskyldning. Hun har tilgivet ham, det er det, hun selv siger. Det jeg har haft til opgave, det er at honorere den fortrolighed, som hun kom til mig med. Og jeg har også tilbudt hende i løbet af den proces, at hvis hun vil ud med det, så vil jeg bakke hende op. Og det ønskede hun jo så først i går. Men du har selv været orienteret, du har selv været involveret, og I siger selv, at det her ikke handler om sagen, det handler om håndteringen. Hvorfor kan du så være politisk leder, når Morten Østergaard ikke kan? Fordi det er Morten Østergaard, der i går ikke sagde sandheden, da han blev spurgt. Det er sådan grundlæggende det, det handler om, og det er derfor, at han trak sig i går. Men det